For snart 50 år siden udkom der en bog øh, med titlen Shakespeare, vores samtidige, den var skrevet af en polsk litteraturprofessor, øh, Ian Kott. Og øh, dens udgangspunkt var, at vi skulle angive, vi kunne anskue Shakespeare øh, som en person, øh, der kommunikerede til os hen over 400 år. Med andre ord, at vi kunne forstå Shakespeare som vores samtidige. Min argumentation i det følgende vil være den modsatte, nemlig at vi går 400 år tilbage og prøver på at anskue og forstå Shakespeare som en del af hans egen samtid. Øh, mere præcist øh, en samtid, som var en overgangstid, en overgangstid mellem på den ene side senmiddelalderen og på den anden side renaissancen. Og det er i det spændingsfelt mellem senmiddelalderen og renaissancen, at vi skal forstå både Shakespeare's teater, hans dramaturgi og hans øh, skuespil. Øh, nogle har kaldt det forhold og den spænding det dialogiske den dialogiske Shakespeare. Og det synes jeg er et godt begreb, der var nemlig en dialog mellem på den ene side det gamle og den nye. Hvis vi starter med Shakespeare selv og hans øh, biografiske baggrund, så kan vi sige, at Selve hans liv blev en illustration af det her dialogiske mellem det gamle og det nye. Han kom fra en lille provinsby Stratford. Øh, og øh, blev gift tidligt som 18-årig, og allerede øh, få år efter forlod han byen og forlod sin kone og sine børn, og tog til London, tog sydpå til London, som øh, på det tidspunkt var verdens største by. Den var på størrelse med Aarhus, som det er i dag, omkring 250.000 indbyggere. Og det var et øh, chok naturligvis. Det var ikke alene øh, en. Øh, fysisk bevægelse fra en lille by til en stor by. Det var også en bevægelse fra et senmiddelalderligt stændersamfund, hvor der var kirketugt, øh, til øh, London, den store metropol, hvor man kunne være anonym, og hvor man kunne være sin egen lykkes smed, og det var også det, Shakespeare blev. Som en del af en første generation af øh, professionelle teaterfolk, som øh, skrev for et øh, Stort bymæssigt publikum i permanente uh, professionelle teatre, som blev oprettet uh, i en periode fra 1576 og helt frem til 1642, da poetanerne lukkede uh, frilovsteaterne. Og friluftsteaterne er i øvrigt også en interessant uh, illustration netop af den dialogiske Shakespeare. Af Shakespeare, som på den ene side har rod i det gamle, og på den anden side øh, vokser op og laver en karriere i det nye. Hvis vi kigger på denne her tegning, som jeg har bag Vimmeren, som er lavet af en hollandsk turist, Johannes de i 1596, så kan vi se øh, det klassiske Friluftsteater, som Shakespeare skrev mange af sine skuespil til. Uh, det er ikke Globeteateret, som vi forbinder Shakespeare med. Det blev først bygget i 1599. Uh, men det er Swan-teateret, som øh, eksisterede ganske få hundrede meter fra Globeteateret øh, på sydsiden af temsen. Det er bygget op på den måde, at det er et friluftsteater med gallerier øh, på hele vejen rundt, og med øh, ståplads foran scenen, øh, en, en åben scene her med balkon og med døre og søjler. Og det er i virkeligheden en stilisering af Krogårdsteateret. Krogårdsteateret, som Shakespeare kendte fra Stratford, og som mange af Shakespeare's publikummer kendte fra de byer, øh, som de kom fra. Der var et meget, meget stort antal af førstegangs øh, londoner, som gik til teatre i, øh, på Shakespeare's tid. Krogårdsteateret var et teater, som bestod netop af gallerier, og hvor man havde en øh, sammenklappelig scene, hvor de øh, omrejsende undskyld, de omrejsende teatertrupper øh, kunne slå deres øh, scene op, og hvor de kunne øh, optræde for det tilfældige publikum, som nu var det sted i den by, hvor de kom, og rejse videre til den næste by. Øh, det, som er interessant ved, øh, ved Shakespeares sager, det er, at det på den ene side øh, giver mindelser om krogård teater hvor øh, der var en adskillelse mellem de lidt finere pladser og så de billige ståpladser her foran på den ene side, men hvor det, det samtidig eliminerer mange af de ulemper, som der var ved Krogårdssateret. Der var ikke en Krogårdsdrift, som kunne forstyrre skuespillet, og man kunne om at så sige øh, lukke for øh, adgangen på den måde, at man kunne tage betaling ved indgangen, i modsætning til Krogårdssateret, hvor, hvor folk kunne komme og gå. Så selve... Øh, <tryk> Teaterstrukturen er i virkeligheden øh, en øh, illustration af Shakespeares kombination af det gamle og det nye. Øh, men ikke alene friluftsteateret er øh, en illustration af det gamle og det nye. Det er det også, hvis vi kigger på selve skuespillene. Selve skuespillene øh, illustrerer øh, spændingen på den ene side mellem gamle idealer og nye øh, idealer. Jeg har tænkt mig at bruge tre af Shakespeares kendteste skuespil, Romeo og Julie, Hamlet og Macbeth, for at illustrere den her pointe. Hvis vi tager Romeo og Julie, der kan vi se, at spændingen her kommer til udtryk allerede meget tidligt i skuespillet. Spændingen, men på den ene side lysten til at gifte sig, som det passer en. På den ene side, og familiens krav til hvem man skal gifte sig med. En af de berømte replikker som Julie kommer med tidligt i i, i første akt er hvad er et navn? Hvad er et navn, hvis du kalder det en rose noget andet, vil den dufte lige så dejligt. Det hun mener her, det er hvad betyder et navn? Et navn er jo ikke vores identitet, det er bare et ord. Vi kunne lige så godt hedde noget andet. Med andre ord, vi kunne lige så godt have et andet familietilhørsforhold. Og det, som hun selvfølgelig argumenterer mod, det er, at forskellen mellem på den ene side Montagu-familien og hendes egen Capulet-familie er så begrænset i forhold til de unges behov for at være sammen. Med andre ord, at kærligheden overvinder og skulle overvinde øh, de øh, slægtsforskelle og den faktiske slægtsfejde, der er mellem de to familier. Øh, det, som denne problematik i virkeligheden lægger op til, det er en senmiddelalderlig opfattelse af klanen, familien, som det afgørende, øh, hvor valget af øh, ægtefælle var et kollektivt valg på den ene side, og så på den anden side, renæssancens individualisering, Renaissancens opfattelse af, at vi er mennesker alle sammen, og vi har ret til, uafhængig af familietilhørsforhold, at vælge den øh, partner, som, som vi vil have. Og det er den konflikt, som Shakespeare udspiller i, øh, i Romeo og Julie. Så kan man sige, hvad, øh, hva, hvor er Shakespeare så i den konflikt? Er han tilhænger af det gamle, eller er han tilhænger af det nye? Og der synes jeg, at det interessante ved den dialogiske Shakespeare det er netop at han ikke er interesseret i at have en bestemt mening om enten det gamle eller det nye, men han er interesseret i den spænding, den konflikt der er mellem det gamle og det nye. Og konservative øh, analytikere af Romeo og Julie har naturligvis sagt at Shakespeare er tilhænger af det gamle ordnede system, fordi de her to elskende, de dør jo, de dør jo øh, øh, til sidst, øh, øh, de får deres straf, fordi de troede, de selv kunne bestemme over deres eget liv, uafhængig af deres families ønsker. Hvorimod øh, de mere progressive øh, øh, analytikere vil sige, nej, øh, det passer ikke, for rent faktisk, så bliver deres... Øh, Kærlighed i virkeligheden en, øh, et middel til forsoning mellem de to familier, sådan som vi ser det i den afsluttende scene. Så øh, både de konservative og de øh, progressive de øh, kan, kan læse, hvad de vil ind i de her skuespil. Og det er afgørende øh, netop for at forstå Shakespeare, at han var interesseret i spændingen mellem de her to øh, synspunkter. Ikke så meget spørgsmål om det ene havde ret eller den anden havde ret. Lad os tage et andet og endnu mere berømt skuespil Hamlet. For at tage fat i en af de klassiske overskrifter, der Hamlet kommer med sin berømte monolog at være eller ikke at være, det er et spørgsmål. Hvad mener han der? Ja, det er blevet udlagt på mange måder gennem tiden, men det er helt klart, at for Hamlet er det afgørende spørgsmål om at handle eller ikke at handle. Og helt specifikt at forholde sig til den problematik, at han har fundet ud af, at hans far er blevet dræbt af hans onkel, og hans onkel efterfølgende har giftet sig, giftet sig med hans mor. Hvad skal han gøre ved det? Hvad skal han gøre ved den viden? Skal han træde i karakter som en, øh, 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 en held i en hævnstragedie, øh, eller hvad skal han gøre? Og dermed bliver skuespillet. Også et spørgsmål om, hvilken form for genre øh, det i virkeligheden er. Er det en traditionel hævntragedie, som Shakespeare kendte, øh, blandt andet fra, fra romersk litteratur, eller er det en mere filosofisk overvejelse? Og der har øh, mange, øh, hvad hedder det, blandt andet Harold Bloom, øh, argumenteret for, at Hamlet er den første moderne øh, figur i verdenslitteraturen. På den måde, at han er i stand til at reflektere over sig selv. Og det er rigtigt, på den ene side. På den anden side kan man sige, at Hamlet også er en del af øh, det gamle system. Han er den, der skal forholde sig til øh, en, øh, en hævnesituation. Og det interessante ved øh, Hamlet, kan man sige, det er, at på den ene side hævner han, men det bliver ved en tilfældighed, at han kommer til at hævne, at hans øh, onkel bliver dræbt, og at han også selv dør i, øh, i, i situationen. Så det bliver i virkeligheden en. en øh, en, en mærkelig form for kompromis mellem en filosofisk tragedie og en hævntragedie. En hævn, som ligesom kommer snublende af bagvejen, og som, som kommer måske nærmest på trods af, af Hamlets egne, egne overvejelser. Uh, så blodhævnen, som var uh, middelalderens måde at genoprette ære på, ære er igen et middelalderligt begreb, uh, bliver problematiseret. Det bliver både tematiseret og problematiseret i, i, i Hamlet. Og der kan man sige, at Shakespeare igen forholder sig dialogisk til forholdet mellem på den ene side blodhævnen, og på den anden side spørgsmålet om at lade tingene gå rettens gang. Et tredje skuespil, igen et af de store berømte tragedier, det er Macbeth. Og igen vil jeg prøve at tage fat i øh, en af de øh, sentenser, som kommer ret tidligt i øh, skuespillet. Det er efter, at Macbeth, øh, som er øh, en høvding i Skotland øh, og som er ude at kæmpe i krig for, øh, for sin konge, møder øh, hekserne, og hekserne, de siger, at du skal blive noget stort engang. Og Macbeth øh, tænker bagefter over dette og han øh, tænker højt for sig selv og siger, at øh, intet er undtagen det, der ikke er. Meget mystisk udsagn, men det han i virkeligheden udtrykker, det er, at han nu så at sige, er blevet grebet af sin egen ambitioner. Og hvad er en ambition? En ambition det er jo at opnå noget, som ligger i fremtiden, at være noget andet end det, man er. Og det, som Shakespeare i virkeligheden øh, analyserer her, det er ambitionens natur. Hvad vil det sige at være ambitiøs? Og der må man sige, at Shakespeare øh, har et meget problematisk, øh, for at ikke sige kritisk, forhold til begrebet ambition, og det at være ambitiøs. For et stykke tid siden skrev Jørgen Lund en, øh, en bog om, om dansk sprog, hvor han snakkede noget om, at der var ord, som havde skiftet betydning. Ambition, opportunisme, kynisme. Og disse ord, hvor de tidligere var det negativ, nu øh, faktisk har en, specielt inden for sportsverdenen, har, har en positiv valør. Øh, ambition for Shakespeare havde ikke nogen positiv valør. Det havde en negativ valør, øh, for det betød, at man øh, gjorde, sig, gjorde sig større, end man burde være. At man ikke kendte, sin, øh, øh, man ikke kendte sig selv tilstrækkeligt grad. Men det betyder også, og det er typisk for Macbeth, at man i en vis forstand mistede sig selv. Fordi man ikke længere levede i nuet, men man hele tiden levede i fremtiden. At intet er undtagen det, der ikke er endnu. Og det bliver jo Shakespeare's tema i Macbeth, og det bliver Macbeths personlige problem, hvordan han kan ikke alene begå den ultimative forbrydelse, som, som kongemordet er, i denne verden, i denne øh, lojalitetsverden, øh, hvor kongen ikke alene var øh, hans forsatte, Man kan have forsatte, men han var også rent faktisk i familie med kongen. Så det var øh, øh, et mor, som på mange måder brød med, øh, med den lojalitet og det hierarki, som der var i den øh, senmiddelalderlige verden. Øh, der handler det øh, om på den ene side ambitionen, som bliver set som noget at det moderne det er, at enhver kan være sin egen lykkesmed. Man har mulighed for at skabe sin egen skæbne på den ene side, og på den anden side, seten, det er, at man holder fast ved øh, troskabsforholdene opad og også nedad. Og temaet i, i Macbeth er i virkeligheden ikke så meget det, hvordan han, at han slår kongen ihjel, men hvordan han lever med det, eller rettere sagt, hvordan han går til grunde med de psykologiske konsekvenser af at have foretaget det brud, og der er det interessant at se, hvis vi kigger øh, tilbage på Romeo og Julie, Hamlet og Macbeth, at i Rom og Julie, der var brudet faktisk sanktioneret. Eller i det mindste øh, i en eller anden forstand øh, acceptabelt. Øh, selvom det også havde problematiske konsekvenser for, for aktørerne. Når vi kommer til Macbeth, som en af hans seneste tragedier, der kan vi se, at brudet er ikke længere. Det er selvfølgelig en anden form for brud. Men bruddet er ikke længere acceptabelt. Bruddet er øh, uorden. Og det skaber øh, i øh, Macbeths verden øh, en, øh, et kaos, hvor heste spiser hinanden, og hvor der er mørke midt på dagen. Øh, det er med andre ord øh, brudet, øh, øh, som øh, bliver, bliver kritiseret, som, som er øh, øh, udgangspunktet for, for, for den her øh, tragedie. Fandt han selv på de her historier, kan man spørge. Nej, det gjorde han ikke. Stort set alle øh, Shakespeares øh, historier er stjålet fra andre kilder, men de er lavet om. Hvis vi bare, bare vi tænker på Saxo, som jo var forelægget for øh, Hamlet-historien, så kan vi sige, at øh, Hamlet var en helt anden karakter i Saxo. Han var en overlever. Han overlevede rent faktisk mordet på sin egen, egen onkel, og levede videre og blev gift igen, osv. Shakespeare har i den grad øh, om Struktureret den historie. Og hvorfor gjorde han så det? Jamen, det som er interessant ved, ved den måde, Shakespeare bruger materiale, det er, at intet af det materiale af de historier, som han laver, rent faktisk foregår i hans egen nutid. De er alle sammen enten øh, placeret i fortiden eller i udlandet, eller begge dele, som tilfældet er både Romeo og Julie og, og, og Hamlet. Men samtidig så er alle Shakespeare's historier ageret i modern dress. Med andre ord, du har en interessant konflikt, fordi på den ene side så har du eksotiske historier fra fortid eller fra udland, men på den anden side så optrådte alle Shakespeare's skuespillere med ganske få øh, andre markeringer i enkelte skuespil, så optrådte de i moderne 1600-tals øh, tøj. Det var også noget at, at, at det interessante for Shakespeare's uh, teatergængere, at de kunne se fine mennesker uh, optræde på scenen, som ad, adelsfolk, som konger osv. osv. Men det var genkendeligt uh, folk, som man kunne møde på gaden. Det var med andre ord modern dress på den ene side, og på den anden side noget, som var eksotisk i tid eller rum. Og derfor kan man sige, at enten vi tager uh, selve skuespilrummet, eller vi tager... Uh, temaerne i skuespillene, eller vi tager selve øh, dramaturgien og påklædningen, at så kan vi sige, der udtrykker Shakespeare det dialogiske, konflikten mellem det gamle og det nye. Og det er, vil jeg argumentere for, øh, øh, kilden til forståelse af Shakespeare. Spørgsmålet om Shakespeare er vores samtidige eller sin egen samtidige, kan man sige, Står uafgjort. Fordi på den ene side, så må vi sige, at Shakespeare skrev for sin egen samtid. Alle hans øh, øh, skuespil var modern dress, og han var ikke interesseret i det arkeologiske tilgang til fortiden eller til det eksotiske udlandet. Det han var interesseret i, det var øh, at lave noget, som appellerede til sin egen samtid. Og dermed kan man sige, at han i virkeligheden også øh, havde en aktualitet, som på en eller anden måde også gør ham til vores samtidige.